Mit navn er Tim. Jeg er 23 år. Jeg er maskinmesterkadet hos Mærsk. Og det her er min historie. Jeg glæder mig altid til at møde den nye besætning. Hvornår kommer du hjem? Og små 2,5 år. Okay. Noget af det, jeg glæder mig allermest til, det er jo ligesom at komme ud og skrue. Jeg går sindssygt meget og savner dig. Så er det i morgen. Lille tur til Finland. Det skal nok komme igen. Ingen problemer der. Har du været rundt om hele måneden? Nej, det er sådan en isåle her. Ja, det har du faktisk. Nej. Fantastisk. Mens jeg tager uddannelsen som maskinmester hos Mærsk, går jeg på Simark i Svendborg. Her bor jeg med min kæreste Ditte. Ja, men ude på sådan et skib, der render man jo ikke rundt i sit hverdagstøj. Så det er jo egentlig bare primært sokker og underbukser, man skal have mange med. Der er sådan en flower power skjorte her. Nu er det jo begyndt at blive sommer, så kan man tage sådan en på. Dit private tøj, det er jo ikke det, du går og arbejder af, og derfor så behøver man ikke rigtig så meget af det. Jeg har primært faktisk altid sådan en lille højttaler med her, så man kan gå og høre lidt musik inde på ens kammer. Det vigtigste af det hele, det er jo næsten ens pas. Man skal selvfølgelig også have de her dokumenter med. Træning for olie og kemikalier og gastanker og førstehjælpskurser og yellow fever og søfartscertifikater. Ja, og så er det jo bare en jakke på, og så er det afsted. Altså en af grundene til, at jeg rigtig gerne ville være maskinmester, det var som lille, der jo altid sejlede med mine forældre i en sejlbåd. Så det der med at ligesom blive maskinmester, det lå bare rigtig tæt til mig også i det, at jeg har gået og rodet lidt med nogle motorer, og du lærer om alting stort set. Hvis du gerne vil have noget med grøn energi, eller noget med noget motor, noget kraftværk, altså alle fag er der. Så er du ligesom fri halvdelen af året, og du er hjemme, og så er du ude halvdelen af året. Ved du, om der er nogen med, du kender? Nej, jeg ved bare, at der er en kadet derude, en dansk kadet, også en sandstyr. Og så er der en dansk kaptajn, og så er der en hollandsk maskinchef. Så det er sådan noget, bliver meget sjovt. Så det er ikke helt tosset. Så kommer det. Det er langt fra alle vores sejladser, der starter i Danmark. Som her, hvor vi skal flyve til Helsinki i Finland for at gå ombord på skibet i Kotka. Ja, så er vi kommet til Helsinki, så jeg bliver hentet af agenten her lige om lidt, og han sørger egentlig bare for, at jeg kommer sikkert fra A til B. Der er jo kok ombord, og vi får lavet mad, fin mad og en søde sager. Det er altid godt lige at starte ud med. Hello. Hello. Tim. My name is OP. Welcome to Finland. Thank you so much. Altså, jeg glæder mig altid til at møde den nye besætning, og det er jo lidt ligesom den her lille familie, hver gang man er ude at sejle. Man er jo sammen i godt vel 3 måneder. Men noget af det, jeg glæder mig allermest til, det er jo ligesom at komme ud og skrue. Så er vi kommet til slusen til, hvad det hedder, terminalen. Det er Finlands største, hvad det hedder, industrihavn. Lige nu så skal vi egentlig bare ind og prøve efter skibet. Så bliver vi også eskorteret op til kaptajnen, hvor vi skal give vores dokumenter, og så får vi en familiarization. Ja. Hej. Velkommen ombord. Jo, tak. Jamen, noget som det første, man gør, det er jo at gå hen til kaptajnen og få afleveret sine papirer. Det er altid sjovt at møde en ny kaptajn og se, hvor strikset det er. Hej. Velkommen. Jo, tak. Sæt dig ned. Jo, tak. Du har en god rejse. Ja, det var stille og roligt, så ingen problemer der, så det var rigtig fint. Nå, det var godt. Og det her, det er din anden tur, kan jeg se. Ja, lige præcis. Her er alle mine papirer i hvert fald. Kender du de her skibe og ruten? Ikke rigtig nej, men jeg har været inde og læse om dem, så, ja. Men helt i bunden kender dem ikke nej. De regner med afgang i morgen omkring middagstid. Okay, super. Og så sejler vi til Riga, og det tager et døgns tid. Ja. Det ser godt ud det hele. Jamen,
Velkommen ombord. Du skal have en rundvisning. Ja. Thea. Sådan her har vi broer. Når man påmønstrer et skib, skal man altid have en rundvisning på skibet. Det er langt hen ad vejen af sikkerhedsmæssige årsager, som her, hvor jeg skal lære Vente Mærsk at kende. Alle officererne. Super. Og om lørdagen spiser resten af besætningen. Der er lige i gang med at lave mad. Ja. What's for lunch? Chicken? Oh, nice. Så hernede har vi kontrolrummet. Ja. Det er her, du skal møde i morgen kl. 8. Ja. I dag det har været en lang dag, så nu vil jeg gå ind og sove klokken mange, så vi ses i morgen. Om natten, mens hele besætningen sover, og langt op om morgenen bliver der lastet containere konstant fra havnen i Kotka. Morgenen efter er min første rigtige arbejdsdag, og det har jeg glædet mig til. Vi starter altid arbejdsdagen med at få en briefing fra første maskinmesteren, hvor vi får forklaret, hvilke opgaver vi har for dagen. Men vi arbejder ikke døgnet rundt, og efter den første arbejdsdag har jeg heldigvis tid til at gå ned og træne i skibets træningsrum. De er stolte. Min far han er rigtig glad for, at jeg er her, så det er virkelig, det synes han er fedt. Også fordi han arbejder sammen med maskinmestre op på hans arbejde, så det er sådan lidt, han er uddannet ingeniør, og at sønnen han vælger modpartens fag, som er lidt mere praktisk anlagt. Det synes jeg er meget sjovt. Min far han er jo mega glad for det, og altså, han viser det rundt til alle mennesker, sådan, altså, når de er hjemme og besøger dem og sådan noget. Ej, prøv lige at se det her, det er det min søn han går og laver, og det er rigtig fedt. Så det synes jeg er sejt. Det er sådan lidt bekræftende. Jamen altså, det er altid sjovt at møde en ny kaptajn. De er totalt forskellige. Altså, det er virkelig fra person til person, hvordan de opfører sig. Og vi snakker med nu, han er jo fantastisk. En god leder, det er jo nogen, der lytter til ens mennesker og ligesom sørger for, at de måske udvikler sig i deres arbejde. Jeg vidste godt, det var en rigtig uddannelse. Det var mere personerne, fordi man kunne mærke, at der var så stor variation i de forskellige ledelsesmetoder. Jeg vil godt være en leder, som ligesom tager udgangspunkt i, hvad folk de kan, og ligesom giver dem noget tillid, og ligesom ser dem an. I stedet for bare at være et gammelt røvhul, som egentlig bare siger, at du kan det, du kan ikke en skid. This one? That one? To right? Yeah, it's Tim. Engine control room. 1 hour notice? Okay, thank you. Bye. Når vi får besked 1 hour notice fra broen, betyder det, at vi skal teste hele maskineriet igennem og sørge for, at alle maskiner er klar, så vi er klar til afgang. Control air. So where are you actually from? Scotland. Scotland? Okay. Og nu tester det så steering gear. To test 2 and then the other 2. After all the other tests are finished, we're ready for blow through. Ja. Og den alarm, som kommer nu, det er grundet, at der er lavt smøroljetryk. Vi skal tjekke propellen, før vi kan starte motoren udefra, så vi går udenfor. How can it be we are checking the propeller? We check that the propeller is clear in case there's any ropes. Okay. Before we turn the engine, or we might take the rope into the propeller. Okay. Så ringer vi op til broen nu for at teste vores telegraf, og det skal vi så gøre i samarbejde med broen. Hvor er det der? Så de står og fjernstyrer den.
Så vi tester, at vi kan styre skibet, og vi har kommunikation ned til maskinen hele tiden. Og så starter vi ellers radar, vores Ecdis, vores søkort. For en maskinmester er der ikke nogen federe følelse, end når den kæmpe hovedmotor starter op, når man skal forlade havnen. Let go all lines. Nu slæber vi vores slæbetrods, så er vi sådan set på fri fod. Nu kan vi komme op og få en styrefart, så vi kan bruge vores eget ror. Han sidder og vinker derinde. Altså, nu er vi jo så kommet afsted, kan man sige, og slæbebåden har sluppet os. Typisk så er en maskinmester, han sidder bare i maskinen og overvåger systemerne, hvilket jeg synes er fedt. Men det er også rart at komme ud og se, at jeg har sådan noget flot ølandskab, ligesom nede på Sydfyn. Det er der tid til på de her små skibe, det er der ikke så meget på de store, kan man sige. Men ja, lige nu så tutter vi jo bare afsted. Noget af det, jeg synes, der er fedt, er, at der også er andre unge ombord. Når vi ikke arbejder, så er vi også fri, når vi er på skibet. Og vi hænger ikke bare ud i vores lille hytte. Nå. Jamen, fanden kan jeg flyve røg. Hvis det er et vandfly, så... Ja. Og den sejler... Hvad? 80 knop? Ja, så er det en helikopter. Så kan man gå op og slappe af med de andre på broen, hænge ud, nyde udsigten og tage en kop kaffe. Det er sgu meget fedt. Nå, lige om hvor lang tid er det så igen? 2 måneder. 2 måneder? 2 måneder. Shit, nej. På det første skib, der havde vi en kok. Han havde sejlet for Esvag hernede i Esbjerg i 25 år. Også en filipiner. Okay. Han kunne kraftedeme lave karbonader. Så er det vel noget der. Hold kæft, det smager godt. Det smager bedre end min mors. Det var så også derude, hvor jeg fik 12 kilo på i løbet af 8 uger. Så. Når man arbejder på et stort containerskib hos Mærsk, betyder det også, at dine kollegaer ikke altid er danske. De kommer fra hele verden og kan give en masse fede indtryk og andre vinkler på de ting, som du ellers går og tænker på i hverdagen. Det er helt sikkert noget, som har styrket mine samarbejdsevner. Well, we were recruited from India, and we went to Singapore. But I've sailed with the Brazilian, Philippines, Indian, English. English, yes. But yeah, it's just typical, like the old guys that's in this company. If it's a like old chief or an old second engineer, they probably don't give you any responsibility as a cadet at all. Not necessarily true. In fact, I would say that the younger ones would not want to give you responsibility. Okay. The older ones are so experienced, they'll be like, even if you mess it up, we'll fix it. So it depends from person to person again. Tro det eller ej, men der er faktisk en pool ombord på Venture Mærsk. Selvom vores sejladser ikke altid er defineret af ugedage, så har vi faktisk weekender nogle gange. Og specielt om lørdagen hygger vi os ekstra meget. Der er flæskesteg eller noget, der ligner det eller noget. Om lørdagen får vi ekstra god mad, hvor kokken forkæler os lidt ekstra. Du tror ikke så meget på salat der og så. Og så er det faktisk lidt som at være hjemme, hvor du hænger ud med dine kammerater, spiller dart eller spiller PlayStation derhjemme i stuen. Så løber du. Så er det bare afsted. Hvordan skyder man? Trækker. Ej. Forskellen er bare, at herude har aftenkaffen en lidt bedre udsigt. Jeg hedder Thea, og jeg er 25 år gammel, og jeg er skibsfører. Og når vi er på søen, står jeg på broen og navigerer skibet, holder øje med trafikken, så vi ikke sejler ind i andre skibe. Yeah, this is Venture. So if your intention is to keep your course, you will continue straight ahead. Oh, I'm intending to stop it now.
Jeg holder styr på vores redningsudstyr og vores brandudstyr. Du skal også lige ringe en brandsang til, så måske skal du lige tage med. Jeg tjekker, at alt det er okay og klar til at blive brugt. Og når vi er havn, så er jeg ude på dækket for at kigge container og tjekke, at vi får de rigtige container ombord. Og tjekke, at de er suret til skibet og sikret, så vi kan sejle igen, uden at der er nogen container, der falder over bord. Inden afgangen for Riga, der havde vi en container, der ikke sad godt nok, som vi skulle have havnen til at laste om, inden vi kunne sejle. Hvis vi kommer ud i hård sø, og vi ikke har vores container ikke står godt nok på dækket, så falder de simpelthen over bord. Det vil være alt for farligt at gå ud på dækket, hvis de er ved at falde over bord. Altså, jeg valgte at blive skibsfører, selvom det er måske en mandeværd. Der ligger for en gang. Det gjorde jeg, fordi at der sker noget, at hverdagen ikke bare er den samme. Du er glad og tilfreds, så er det din. Det er jeg har den. Det er godt. Altså fordi jeg rigtig godt kan lide at være ude at sejle. Jeg tænkte rigtig meget over ansvaret til at starte med, og på min første skib. Og det var lidt skræmmende, det første skib, man havde. Det er jo primært, når jeg står på broen, eller vi har fortøjninger. Jeg skal lede over andre. Talk made fast aft. Men det har jeg som sådan ikke noget problem med. Det kan jeg faktisk godt lide. Let go all lines. Det tror jeg også er det, der gør dagen lidt spændende, at man har ansvar. Propeller clear aft. All clear aft, very good. Jeg tror, det er rigtig, rigtig svært for både venner og min familie at forstå, hvad det egentlig er, jeg laver. Fordi det er så anderledes end verden. Når jeg møder folk ude i bilen, og jeg fortæller, at jeg er skibsfører, så kigger de rigtig underligt på mig til at starte med, og spørger, om jeg joker. Men det tror jeg igen er, fordi at man ikke hører særlig tit om det, og så fordi jeg er pige. Jeg kan godt lide, at man kan stå og kigge ud over vandet og nyde det syn, og at det er en anden stilhed på søen, end det er derhjemme. Altså, det kan være sådan helt basale ting, som at gå på café med veninderne, man savner, når man er til søs. Men på den anden side, så har jeg også 1,5 måned, hvis ikke 2, når jeg så har fri. Jeg kan bruge til at gå på café, eller være sammen med venner og veninder og familie. Næste stop på turen er Riga. Noget af det, jeg elsker ved jobbet, er, at man nogle gange har fri, når man er i havn. Så kan man tage sine kammerater og kollegaer med ind til byen, spise noget god mad, se byen og få en god oplevelse.
Good morning. Godmorgen. Jeg går ahead, this is Venter Mærsk. Good afternoon. Jeg hedder Christian Hedegaard. Jeg er kaptajn her på Venter Mærsk. Har været ansat i rederiet i snart 26 år. Ja, den vigtigste rolle, det er jo, at jeg skal sørge for, at besætningen og skibet og lasten kommer sikkert frem. Så sikkerhed er meget, meget vigtigt for os. Og for mig var det faktisk ikke det store skridt at få kaptajns rolle, fordi jeg havde gået og set på, hvad en kaptajn lavede, og var blevet forberedt på det. Jeg synes heller ikke, det er så langt fra mig og ned. Det er jo spændende, altså det er jo nye mennesker, man skal lære at kende. Og så husker jeg jo selv, hvordan det var at være aspirant. Og specielt på den første tur, hvor nervøs man kan være, altså fordi det hele er nyt. Altså vi kommer rundt i hele verden, og vi har folk fra hele verden også. Og det er faktisk ikke noget, man tænker på i det daglige. Sikkerhed på vores skib er første prioritet, uanset hvad. Ja. So as soon as we lift this lever, the brake will disengage, and then the David will start moving out. Og heldigvis, så er der maskiner i alting. Derfor deltager man også som maskinmester i sikkerhedstjek, som her, hvor vi skal tjekke, at vores redningsbåd virker. The boat is hanging on the wire itself. Yeah. Hold on. He would like to do this. We find out this. We have a small Når vi er ude at sejle, står vi selv for løbende vedligehold og reparationer. Selv på et nyt skib som det her, er der altid noget at lave. Nogle af opgaverne klarer man alene, men ofte arbejder man sammen med sine gode kollegaer. Det er ikke helt godt. Som for eksempel, hvis man skal rense et filter for fisk og andre ting, der er kommet ind fra havet. Eller når man skal flytte et cover, der er flere 100 kilo tungt. Og nogle gange, så er det faktisk ret hårdt arbejde. Nede i skibet har vi også et stort værksted, hvor vi kan lave alt fra at svejse, slibe til at teste forskellige vandtyper. Så hvad er det for noget vand? Står med noget field water, noget composite boiler water, sådan noget jacket water. De her systemer, bliver brugt i et hårdt miljø. Vi sikrer, at vores vandsystemer er i orden, så vi ikke får nogen skade på vores kedler. Og vi skal teste for klor. Det er kloridtabletter. De farver vandet hver gang man putter ind i. Jeg kan slet ikke huske, hvor mange milliliter der er. Bare 50. Det er sådan lidt det, man føler, at en opgave bare skal have opstået. Så et godt sommerjob bagefter, det er jo sådan Joey and the Juice. Til sidst så lærer du ligesom også, at du får lov til ligesom at skulle dosere de her kemikalier, som ligesom holder de her niveauer. Fordi lige pludselig, hvis der kommer masser af vand ind i dit olie, og separatorerne for eksempel står og lukker vand ind i olien, så kommer der de her små dampbobler, som eksploderer i olien, når det er under meget højt tryk. Vi har jo en svejser, som har arbejdet typisk på et værft. Og de kommer typisk fra Indien. Det er i hvert fald det, jeg har oplevet. Når vi får lidt sådan et nyt skib som det her, så for eksempel nu havde vi en ekstra, elmotor, som skulle sættes hen et sted. Så tog vi og lavede nogle, nogle øjer til dem, som man kunne svejse fast. Så brugte vi ligesom dem til at løfte på den her motor. Den vejer jo måske 300-400 kg sådan en motor. Det, der ligesom tiltrækker mig, det er jo, at der er en hel masse mekanik, og man kan få lov til at skrue i det. Og ligesom have hands-on experience, det elsker jeg. Det, der driver Venter Mærsk, er en 6-cylindret rækkemotor. Motoren har sådan ca. 23.000 heste. Den bruger 60 tons brændstof i døgnet. Den her motor, den har et reservestem stående her. Og i forhold til en bil, så er det jo sådan cirka så stort her. Og på vores skib, der har vi sådan et reservestem stående. Og det er sådan cirka 70 cm i boring og 2,8 meter i slaglængde. Det er jo en totakt-kontakt. Og det er jo sådan set det samme princip som en knallert. Så er vi sådan set på vej hen til, vores steering gear, som er det, som styrer roret.
Det bliver styret hydraulisk af nogle store pumper. Hvis alt svigter, så det er det sidste sted, man kan styre skibet fra. Og det gør også manuelt, ved at man står og hiver i den her pinde. Altså broen, de sørger for at styre skibet. Vi sørger for, at det kan styres, og at det kommer fremad og bagud. Herinde der kan der stå kulderbrejs. Der er jo 4 meter ned til bunden. Så når man laver inspektion af selve, sumpen, så går du rundt ned i motoren. Det er det store job, og det er sådan et job, der tager 8 timer. Man kommer ligesom ind til de her prøver og de her test og interview, man skal ind og ligesom blive bedømt på. Og det fik jeg at vide, at jeg skulle, da jeg sad som frisør, og jeg fik tårer i øjnene, da jeg fik den e-mail. Det er jo ligesom et arbejde, du kan resten af livet ud, ikke, hvis man bliver færdig med den her uddannelse. Det er jo vidt forskellige verdensdele. Det er jo Sydamerika, og så er det jo lige pludselig Sydkorea. Bare fordi man har været i nogle havne, betyder det jo ikke, at man nødvendigvis har oplevet den her kultur. Man er jo på arbejde, og det involverer jo så, at man måske ikke får lov til at gå for borde. Hvis du kommer ud på et gammelt skib, lærer du rigtig, rigtig meget. Og det var ligesom det, jeg var ude for. Hvilket har modnet mig sindssygt meget. Jeg har fået noget opdragelse, og det har gjort, at jeg har lært at sidde ned og læse nogle forskellige ting, og ligesom koncentrere mig om de her fag, og nogle jeg har. Førhen der har jeg været sådan en goldskid, der ligesom bare flyver rundt. Så jeg er blevet lidt med moden, det kan jeg tydeligt mærke. Altså at se Dannebrog på containerskib, når du kommer et sted af Sydkorea, det er rimelig syret. Og den der Mærsk-farve. Man får bare den der nationalstolthed frem i sig, og at man bare siger, at det her det er ligesom den, jeg fremstår for, og den, jeg ligesom er en model udad til. For Riga gik turen gennem Storebælt. Det var som om, at man kunne mærke, at man sejlede gennem Danmark. Vejret skiftede karakter fra høj sol og blankt vand til højere sø og kraftig vind, da vi sejlede under Storebæltsbroen. Hvad sker der? Hvordan går det? Så er jeg lige passeret Storebæltet. Ja, men jeg savner det jo sindssygt meget, så nu må jeg nok hellere tage at komme tilbage til arbejdet, så vi snakker før. Ja, vi ses. Hej. At arbejde på et containerskib vil altid være en cyklus mellem at være ude og være hjemme. Her forlod filmholdet os, mens jeg fortsatte min rejse de næste 10 uger på Venta Mærsk.